Det er næsten sikkert så meget i kirken, at den første weekend i november, så er der... Der plejer det at være der. Der plejer at være en finanslov, og der plejer at være bogforum i København. De men, ting falder sammen, men der var godt nok bogforum, men der var ingen finanslov. Og det er faktisk uhyre interessant, det der foregår lige i øjeblikket, fordi... Der er jo noget omlægning omkring i den her borgerlige lejr. Altså de fire borgerlige partier, der alle sammen støtter Lars Løkke, kan de blive enige? Liberal Alliance, de skal bare have noget ned på... De er på plads. Men de kan få lidt på noget registreringsafgift. Konservative, deres ting er, de ligger på. De er på plads. De konservative, noget grundskyld. Ja, den synes jeg hører lidt forskellige meldinger på, men det er sådan noget med, måske må man kunne... danse stigningen lidt. Ja. Det skal bare stå et eller andet om grundskylden. Ordet skal nærmest bare nævnes. Ordet skal nævnes, så skal de konservative i hvert fald være med. Det skal i hvert fald nævnes, for at de er med. Og så er der Dansk Folkeparti. Ja. Og det er jo penge til de ældre. Det er til de ældre og til de syge, og så er det jo især grænsekontrollen, man har virkelig bidt sig fast på. Her er Mette Frederiksen så også ude og være ikke særlig hjælpsom over for Løkke. Hun siger, det kan hun da rigtig godt være med på. Det er hun. Jeg mindes faktisk ikke, at det blev foreslået med en socialdemokrat i regeringen, men jeg kan have glemt det. Det tror jeg ikke, du kan. Okay. Så du mener heller ikke, det blev foreslået? Det kan jeg ikke huske. Nej, men det mener tidligere justitsminister Mette Frederiksen i dag. Ja. Og jeg tror, vi skal også se den her asylpakke, fordi i lyset af finansloven, når den lige netop kommer nu i stedet for næste uge, så er det jo, at her har Lars Løkke, han kan sige til Dansk Folkeparti, I kan ikke få alle de penge, I gerne vil have. Det er ikke sikkert, at I kan få den grænsekontrol på den måde, I gerne vil have. Men nu får I altså asylstramninger på et plan, som I end ikke kunne have drømt om. Men det sjove er jo, som du også er inde på, altså at det er nu Socialdemokraterne og Dansk Folkeparti, der er enige om grænsekontrol. Ja. Og det sætter jo, det sætter jo lidt Løkke næsten skakmat, og der foregår i øjeblikket en kamp. Nogle steder bliver den beskrevet som en krig, en nervekrig mellem Venstre og DF i forhold til lige præcis det her. Finansloven skal nærmest være afsluttet senest om godt og vel en uge. Mm. 24. november lukker Folketinget, fordi der er afstemning den 3. december. Det skal vi nok vende tilbage til. Vi skal måske endda donere et helt program til det. Men jeg tror også, altså, som jeg talte med Dansk Folkeparti i går, så og siger det, at Christian Thulesen Dahl sagde det sådan set åben. Han sagde, at vi kan godt lukke en finanslov, og så har vi fået lovning på så store stramninger, at dem kan vi vedtage bagefter. Og vi skal huske på, en del af det kan regeringen jo bare selv sætte i gang. Ja. Altså, vi ved ikke lige, hvilke dele af pakken endnu. Det, vi mangler de sidste detaljer, men meget kan de selv lave. Ja. Så derfor er Dansk Folkeparti, de er ligesom meget mere finanslovsklar. Og så ligger der også i det her, at regeringen, hvor smal og lille den end måtte være, her ligesom afsøger, hvad er grundlaget for at agere som et parti regering? Hvad er grundlaget? Hvor stærk er den egentlig? Og det skal den jo. Den vil gerne være stærk. Mm-hmm. Og det her, det er første for alvor. Det er sådan den store første alvorsprøve på det der sammenhold i den blå blok.